alle sammen. Jeg hedder Benedicte, og jeg er 26 år gammel, og jeg skal være en af CoolCos' nye beauty gurus. Og jeg glæder mig rigtig meget til at lave videoer til jer. Jeg synes, det er en rigtig sjov udfordring, og jeg glæder mig til at vise jer nogle forskellige tips og tricks, og til at vise jer nogle fede looks. For at sige lidt om mig selv, så er jeg gift, og det har jeg været i 4 år, og vi bor på Østerbro i København. Jeg kommer fra en stor familie. Jeg har 5 søskende, og vi har alle sammen samme forældre. Og så har jeg en dejlig mor og 8 nevøer og niecer. Så indtil videre. Jeg er et rigtigt familiemenneske, så det kunne ikke være bedre. Jeg elsker at lege med makeup og negle, men til hverdag så har jeg mere naturlig makeup på. Men der er som regel også noget farve på læberne. Jeg synes, det er pænt, der er noget, der skiller sig lidt ud for et ellers helt naturligt look. Så det er gerne rød i forskellige nuancer. Jeg håber, I vil tage godt imod mig, og at I kan lide det, jeg laver. Tak fordi I kiggede med. Hej!